I sidste episode af Kongerne i Premier League, der fik vi altså hentet de allersidste transfers ind, og vi fik også solgt de allersidste spillere, vi manglede lige inden transfervinduet lukkede. Og bare lige for at minde alle sammen omkring holdet, så kan vi se, det som det er her nu, er godt nok alle spillerne trætte, fordi ja, jeg har jo sådan basically lige spillet en kamp med det, fordi det gjorde jeg jo i sidste episode, det der vi stoppede, men I kan bare lige se det igen, truppen her, alle spillerne vi fik hentet ind og så videre, så det ser rigtig lovende ud. Og vi har altså den første kamp i den her episode. Det er hjemme mod Cardiff City. Jeg skal lige hurtigt understrege nu. Nu er vi jo ude af transfervinduet, og som lovet, så kommer jeg til at spille 3 kampe per episode, i stedet for kun 2, fordi ja, det giver mening, så der er lidt mere content til jer, og så kommer vi også, hvad skal man sige, lidt hurtigere igennem serien, fordi der er trods alt kun lidt over en måned til, at det nye FIFA udkommer. Så hvis jeg kun spiller 2 kampe per episode, så tror jeg, at jeg vil blive meget stresset med at nå at blive færdig med serien faktisk. Så derfor sætter vi det så op til 3 kampe, og som sagt, den første, det er altså mod Cardiff. Og holdstillingen, den kommer til at se sådan her ud. Faktisk mange ændringer, jeg har valgt at lave i forhold til, hvordan vi sådan normalt stiller op. Og det er mest af alt bare fordi, først og alt, det er Cardiff nok Premier League's dårligste hold, og så tænker jeg også bare, at det er rart at få prøve at give nogle af de spillere, jeg måske ikke kommer til at bruge så ofte som førsteholdet en chance, så vi har altså selvfølgelig Kepa på mål, så har vi Florenzi tilbage på højre bakken igen, vi kører Rüdiger og Asa ned i forsvaret i stedet for Miranda, Alexander på venstre bakken, selvfølgelig Kante, CDM og Jorginho på højre center midt, og så kører vi altså med Barkley i stedet for Kovacic, og så har vi op i angrebet Sancho, Werner, igen 2 spillere, der normalt ikke starter inden for lov til at prøve den her gang, og så har vi selvfølgelig Eden Hazard på venstre kant. Så lad os egentlig bare komme i gang med kampen. Og Jørgens Bak efter 4 minutter her. Vi prøver, om vi måske kan finde en Werner derinde. Det gør vi ikke. Vi får i stedet for Rüdiger forhovedet på, men den bliver også hættet ud til et nyt Jørgens Bak til os, som vi prøver endnu en gang. Den her gang finder vi Timo Werner, og den rører lige ind foran i feltet, men der er altså ikke nogen til at møde den derinde. Desværre fortsætter presset endnu. Eden Hazard med bolden herude. Har vi nogen indenover? Ja, vi har faktisk inden Florenzi, som kommer ind og scorer til 1-0. Let's go. Jeg håber, det var. Det ligner da i hvert fald Florenzi, det der. Det var det også. Let's go. 6 minutter spillet, og vi er allerede foran 1-0. Fantastisk start, vi kommer frem til her. Lægger presset på lige med det samme, og vi får altså også målet med det samme. Så det giver jo fuldstændig på det. Rigtig godt indlæg af Eden Hazard her, og Florenzi, han kommer bare flyvende ind i den der. Det er så godt at se. Ja, så kører vi egentlig bare her med Eden Hazard ud på kanten. Han har masser af fart i benene. Skulle vi måske prøve indlægget endnu en gang? Denne gang er det Jorginho, der kommer først på den, og er lige ved at hætte os på 2-0. Ah, det er godt spillet. Eden Hazard ud på kanten. Så er han, han er fandme hurtig. Lægger den videre til Alexandro, og indlægget til Jadon Sancho. Er der offside? Det ved jeg ikke, om der er. Der er ikke offside. Kom nu. Let's go. Jadon Sancho får sit officielle første mål i klubben. Og hvor er det et lækkert et af slagsen, faktisk. Det skal vi altså lige se igen. Eden Hazard, mega god fart i benene. Alexandro iskoldt chipper den lige ind til Jadon Sancho på midten. Og han får altså sit første mål i klubben. Oj, så igen bold. Okay, det er simpelthen Rüdiger. Det er simpelthen Rüdiger. What the fuck is going on? Hvorfor kom han i sådan en sprint lige pludselig out of nowhere? Jeg tænker, jeg ser en mand, der løber. Spiller ham i dybden, så er det bare Antonio Rüdiger. Ja, det er jo klart, han så ikke kan afslutte bedre end det der. Det er faktisk, det er godt spillet det der. What the hell? Hvordan kom vi igennem der? 3-0 til os lige pludselig. Hvad sker der her? Vi havde så mange problemer imod Bournemouth. Ikke fordi det er nødvendigvis et sindssygt meget bedre hold end Cardiff. Men dem smadrer vi altså bare her. Sikke en aflevering til, Jorginho. Og sikke en vending, han laver. Og sparker den ret sikkert ind til 3-0. Bliver fløjtet til halvleg her. 45 minutter spillet. Og hvor, altså, ja. Det er så første gang i hele den her serie, at vi bare direkte sidder på en kamp. Altså prøv at se her, Cardiff har absolut ingenting at komme efter. 54% boldbesiddelse har vi en dag, og det plejer jeg aldrig at have. Så det er virkelig, virkelig lækkert at se. Så spørgsmålet er, hvad vi skulle her. Om det er, hvad vi overhovedet gør, fordi jeg kan se, at Respect er sådan okay træt, så måske vil det give mening at skifte en Loftus-Cheek ind i stedet for. Også fordi, igen, det er en kamp, hvor vi kan sige, at vi er nu rimelig sikre på at vinde den, så hvorfor ikke bare sådan teste nogle af de andre spillere, vi ikke får brugt så tit, som så netop er Loftus-Cheek. Ah, det er stærkt spillet, det der. Kante ind over til Jorginho. My man. Hvordan brænder du den der? Det var så lækkert spillet, og han står, Jorginho, han skal bare tabe den ind. For fuck's sake.
Ja, det er lækkert lavet det der. Det er lækkert lavet. Så er vi bare i mega overtal. Spiller den frem til Jorginho her, og selvfølgelig skal Werner lige have lov til at være med også. Synes det så synd, at Werner bare sådan literally aldrig har scoret et mål for os. Eller jo, han har scoret, men ikke så særlig mange mål. Jeg mener faktisk ikke engang, han har scoret Premier League nu i hvert fald. Og så smider vi bare Cardiff her, og selv der er han ikke engang med i målene. Så jeg synes, det var på sin plads, han lige fik et mål der. Lidt sweaty goal, men det skal der sgu også være plads til. Kun lige under 20 minutter tilbage i kampen her. Og jeg tænker, vi bliver nødt til at lave en udskiftning igen. Mest af alt bare lige for at holde fitnessen op på nok vores bedste spillere, kan man sige. Så det, jeg tænker, vi gør, det er, at vi smider en Dembélé ind i stedet for Hazard igen. Fordi det handler simpelthen bare om at holde vores bedste spillere friske. Hazard, han er sjov nok vores bedste spiller. Så der er ikke nogen grund til, at vi bliver ved med at holde ham ind de sidste 20 minutter, bare for at spille en ligegyldig kamp her. Og så tænker jeg, at det vi gør, det er, at vi smider Miranda ind i stedet for Kante, men så bytter vi så lige rundt på AC og Miranda. Så Miranda kan også få lov til at komme ind og få sin første kamp, er det vel egentlig for os. Jeg kan ikke huske, om jeg spillede med ham i sidste episode, men i hvert fald får han lov til at komme ind, og så kan Kante også lige slappe af, og ja, AC han kan godt lige tage den CDM-plads. Ja, lige præcis. Ej, det er lækkert lavet af Dembélé. Det der sender en perfekt bold dybden frem til Werner, og han scorer selvfølgelig stenhammerne sikkert. Vanvittigt godt sparket ind, og sikkert en aflevering af Ousmane Dembélé. Så det er det, jeg kan lide at se, når vi sætter en spiller ind i stedet for Eden Hazard, og han så bare går ind og laver stående Eden Hazard ting der. Det er så fedt at se. Hold. What? What? Når en chance er så lille, at jeg ikke engang kommenterer på den, normalt så kommenterer jeg altid på ting, fordi jeg tænker, at det bliver nok en chance, i stedet for at bare sidde og holde min kæft hele tiden. Hvordan, det der, det, what? Sikke et indlæg, og jeg troede, Miranda havde fuld tjek på den der. Det havde han så ikke, og Loftus-Cheek, han vælger så lige pludselig at ikke følge sin mand længere. Det. Okay, Frederik. Ja, hvorfor ikke lige præcis? Kan vi vide om der er? Jeg så ikke, om der var offside på Ousmane Dembélé. Det er der altså ikke. Ousmane Dembélé, skal vi også have et mål til ham? Det skal vi ikke. Jeg ved ikke, hvorfor han tog sådan en lang træk der lige til sidst. Det var da lidt dumt. Har stadig bolden endnu måske? Ja, okay, det bliver så ikke noget af. Sådan han ikke får scoret der sit første mål, Ousmane Dembélé. Men jeg aner ikke, hvad det der træk, han tog lige til sidst, skulle forestille heller. Skal de lige have et sidste mål at gå hjem på igen, Cardiff? Det skulle da lige før. Det er da vildt, hvor farligt de lige pludselig blev. Bare sådan ud af ingenting her til sidst. Kan vi vide, om de måske lige får hjørnesparket med der også bliver clearet, og ja, så er det her, dommer nok burde flot af. Ikke nu, ikke flot af nu, dommer. Ah, pis. Fair nok. Flot af. 5-1 vinder vi her. Fuldstændig smadrer Cardiff her, har jo styr på dem fra første minut og helt ind til og med slut. Det er rimet. Og vi kan også bare se på statsen en gang her, altså ja, der var sgu ikke så meget at komme til. Vi havde 14 skud, de havde 5, og som jeg siger, prøv at se, jeg har aldrig boldbesiddelsen, selvom vi vinder 5-1, så har de alligevel mest boldbesiddelse. Det er bare ikke min type, eller det er bare ikke min måde at spille FIFA på. Men alt i alt, så er det lækkert at se, at vi lige får sat i karakter her. Vi springer faktisk bare direkte videre til den næste kamp her i episoden. Vi skal spille vores første Europa League kamp nu her mod Sturm Graz. Og bare lige for at remind jer alle sammen omkring vores gruppe, så ser den altså således ud. Vi er i gruppen med PAOK, Sturm Graz og Excelsior. Så ja, for at være helt ærlig, så er det sådan en gruppe, man tænker, den skal vi nok sådan bare stille og roligt komme igennem. Det er en lidt speciel holdopstilling, jeg har valgt at gå med i den her kamp her. Vi har faktisk meget, meget få førsteholdsspillere inde. Vi kører så Kepa på mål. Igen tager vi Florenzi ned på højrebakken. Og igen kører vi faktisk med AC og Rüdiger nede på de to centerbackpladser. Og så har vi altså også lige Emerson, der får lov til at komme ind og spille lidt igen. Fordi ja, det er Alexandro, der er primært at spille næsten alle kampe faktisk. Så det tænker jeg, det er fint. Så har vi Kante på CDM, og så kører vi altså både Barkley og Loftus-Cheek fra start på de to midtbanepladser der. Så har vi altså den her gang Dembélé, Werner og Sancho op i angrebet. Sancho og Werner synes jeg er imponeret i sidste kamp, og jeg synes også, at Dembélé kom ind og gjorde et godt indhop. Han lavede det sidste og var ved at score også faktisk. Så jeg tænker, det er sådan en kamp, hvor vi godt kan tåle at, I ved, give en pause til nogle af vores lidt større spillere, og så se, hvad nogle af vores, hvad kan man sige, rotationsspillere har at byde på. Så lad os egentlig bare komme direkte i gang. Det er også, der ligger stærkt ud her, Ross Barkley. Lægger den der af til Kante. Lad os egentlig bare, what? Hvordan? Okay, vi er allerede foran 1-0. Okay. Hvordan har vi scoret til 1-0 allerede kun lige 2 minutter ind i kampen mod Sturm Graz?
Stumgræs, jeg ved ikke, hvordan man skal udtale det. Det der, det er altså, vanvittigt godt opspil, vi laver også. Godt lagt af af Barkley til Kante, og så Kante er alle spillere med målet. Altså, I'll take it. Og Jørgens Bak her, vi prøver bare at fyre den ind i mixen en gang egentlig. Den ligger sgu ikke helt dumt til Werner. Og sikke en redning, deres målmand er ude med der. Hold da kæft. Det er lige ved, den fungerer faktisk. Vi har den faktisk Emerson endnu. Indlægget til Jadon Sancho, og kommer han først på den? Det gør han. 2-0 scorer vi til Jadon Sancho med 2 mål på 2 kampe. My man. Og jeg synes godt nok, det er lidt mærkeligt, at vi får den igennem. Prøver den lange bold til Emerson, og deres forsvar er sgu ikke helt styr på den. Faktisk, afleveringen bliver faktisk lidt ringe fra min side af. Det er lige ved, at den ligger for langt foran Sancho. Jeg ved ikke, hvorfor deres målmand ikke går ned i den egentlig, for jeg tror, han ville have fået den. Men I'll take it. Sancho, 2-0. Ja, lige præcis. Godt spillet i dybden her, Jadon Sancho. Indlægget der kommer først. Kommer til Kante. Hvordan? Er vi foran 3-0 nu? Altså, Sturm Graz, kunne I tænke jer at prøve i det mindste? Sådan, jeg ved godt, at det ikke er det bedste hold, vi spiller imod, men altså, jeg lunder jo bare med Sancho forbi. Jeg ved ikke, hvad deres forsvar laver, da den ender til Kante. Kante er 2-målskytte i den her kamp her. Hvad sker der? Hvordan får de bolden med der? Det må jo ikke ske. Sikke en redning af Kepa, og sikke en tackling, vi kommer ind med lige til sidst der. Hold da kæft. Det var tæt på, at de lige fik reduceret. Yes, godt spillet. Ligger den af til Ross Barkley. Forskud i det sted, men også god redning af deres keeper. Her er Bjørn Frøjde til her. Hvis I lige nu sidder og kan høre en mega larm i baggrunden, f.eks. det her. Nu er det ikke så slemt lige nu, men der. Hvis I kan høre det der, ikke op, så er det fordi, der er en eller anden fucking idiot, der har valgt, at de skal stå og lave vejarbejde ude foran min dør klokken 8:30 om morgenen på en onsdag. Jeg har det bare sådan lidt, ja okay, det er måske ikke det bedste tidspunkt, jeg har valgt at optage på, men altså, der er folk, der ligger og sover lige nu. Folk kunne ligge og sove lige nu. Sådan vores nabo har et lille barn, hun kunne ligge og sove lige nu, og det kunne de så stå derude og spolere. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er træls. Så hvis I kan høre det hele tiden, I'm sorry, jeg prøver virkelig at gøre så meget for, og når jeg kan høre, at det er slemt, så stopper jeg lige med at optage, eller altså, jeg venter med at sige det, jeg vil sige. Men nu vil jeg bare lige nævne det hurtigt, i hvert fald, hvis jeg har lagt mærke til det. Det er pisse, jeg siger. Anyways, der er halvleg her, og vi skal have lavet nogle udskiftninger. Det ved jeg ikke helt. Jeg kan godt forestille mig, at vi prøver at smide en Giroud ind her, fordi igen, han er ikke en spiller, der kommer til at spille vanvittigt meget for os, så vi kan lige så godt prøve at få ham brugt lidt i de her kampe her, hvor det ikke betyder så meget, at vi har en af vores bedre angriber inden, kan man sige. Og så burde vi måske også lige få Kovacic ind i stedet for Ross Barkley. Det er stærkt spillet, det der Jadon Sancho. Lad os bare prøve at hakke til den ud fra Jadon Sancho. Kom igen. Det er stærkt spillet. Giroud videre til Ousmane Dembélé. Skal han have sit første mål den her gang, Dembélé? Det skal han heller ikke. Han sparker den 20 meter over mål i stedet for. Vi har lige sådan 7 minutter tilbage igen. Der er faktisk ikke rigtig sket noget siden sidst, for at være helt ærlig. Der har været lidt her og der. Jeg føler lige, at vi bliver snydt for straffe, men det er så også, hvad det er. Men ellers er det egentlig bare også, der er stille og roligt. Jeg har cruiset den hjemme af, kan man sige. Vi skal lige se. Fordi Loftus-Cheek er eddermame træt, så jeg tænker nok, at det giver mening at smide Jorginho ind i stedet for. Kante! Skal han have hat-tricket, Kante? Altså, jeg er ligeglad, vi skyder derfra, Kante. Ej, hvor er det synd. Han har jo 2 mål, den her kamp indtil videre. Hvis Kante havde skåret hat-trick her, det havde været for sindssygt. Og det er... det er fandme ikke langt fra. Okay, bliver før dag her. 3-0 vinder vi. Man kan sige, at i første halvleg, der er det egentlig bare os, der bomber mål inde på stribe. I anden halvleg bliver det sådan lidt mere, du ved, vi slapper bare stille og roligt af. Vi tager det lidt, som det kommer. Skulle måske nok også have scoret med. Så vi kunne godt have scoret flere mål, hvis... Ja, jeg har taget mig lidt mere sammen. Sådan er det, vi kan se her igen. Fuldstændig styr på det. For en gang skyld har vi faktisk boldbesiddelsen. Woohoo! 12 skud, og de havde kun 3 og en enkelt inden for rammen. Alt i alt er faktisk virkelig tilfreds med holdet der. Jeg synes, alle sammen gjorde det godt. Specielt Emerson, som jeg skal se dernede. 9,1 rating fik han. Han spillede fantastisk i den her kamp her. Og her står vi så på vej ind mod den sidste kamp i den her episode her. Det er altså runde 3 i Carabao Cup'en. Vi spillede jo første runde i sidste episode, hvor vi smadrede... jeg kan ikke huske, om det var Colchester United, mener jeg, det var. Nu skal vi så med Softend her. Og jeg har lige en ting, jeg tænker, jeg gør. Det er, at jeg går ind og spiller kampen. Men jeg sætter den altså op på legendarisk, fordi nu har vi lige smadret både Sturm Graz, og vi har smadret, Cardiff. På
på kun verdensklasse. Så jeg vil egentlig lige bare lige gøre det for at se om, altså bare lige for at teste mig selv og se, jamen hvor godt kan jeg klare mig, hvis jeg lige prøver at sætte den et skridt op, og så er jeg specielt mod et hold, vi sådan burde slå ligegyldigt hvad. Holdopstillingen, ja, der er lidt ændringer, og så alligevel ikke. Vi kører altså, jeg har et fast princip om, at vi kører selvfølgelig reservemålmanden i Carabao-Cuppen. Derfor er det altså Carvalho, der får lov at stå der. Vi kører spillet Quetta, han er tilbage igen på højre bakken efter Florenzi har spillet der nogle kampe. Så kører vi Miranda langt om længe fra start på CB sammen med Christensen, som jeg igen føler har gjort det. Altså han har gjort det fejlfrit, de kampe vi har spillet med indtil videre. Emerson får lov at starte igen, han gjorde det godt i sidste kamp, så hvorfor ikke bare lade os fortsætte med at give ham spilletid, når han klarer det godt. Kante på CDM selvfølgelig, ja, vi har, altså problemet er, at vi ikke rigtig har andre afløsere til Kante, så han er sådan en, der sådan må leve med at skulle spille næsten hver eneste kamp. Det går nok, hvad hedder det, vi har Kovacic, og vi har Barkley på midtbanen, Jorginho får lov til at få en pause for en gang skyld, og angrebet, det er nok det stærkeste, vi kan stille op med, det er altså Dembélé, Higuain og Hazard op foran, også selvom Higuain ikke har spillet i mange kampe, så vil jeg lige se, hvad han har at byde på her. Så lad os egentlig bare komme i gang med kampen. Oh shit, det er bare løgn, hvem er det der? Oh no, jeg kan ikke se, hvem det er. Det er Kovacic. Shit, Kovacic simpelthen skal. Jeg så godt, der lå en spiller, der lå nede ind i feltet. Jeg tænkte, han kommer nok op. Det gjorde han så ikke. Nå, men det var ærgerligt. Så må vi starte med... Så må vi sætte Loftus Cheek ind i stedet for. Well, shit, jeg håber ikke, det er noget alvorligt med Kovacic der. Og i øvrigt må jeg lige hurtigt fornævne det også. Vi har altså taget Gilmore og Taylor Crossdale med på bænken. Egentlig bare fordi... Hvis det er sådan en kamp, hvor vi ender med at komme langt foran, jamen, så kan vi godt prøve at sætte nogle af vores sådan helt unge spillere ind. Så, men ja, det var godt nok en kedelig start på kampen. Frode Jørgensbak her, lad os prøve at fyre den indad imod måske en Higuain. Kommer først op på den der Higuain. Ja tak, 1-0 til os kommer vi altså på der Higuain. Godt at se, at selvom vi ikke har spillet med ham i nogle kampe, at han bare kommer ind og iskoldt gør det, han gør bedst. Skor altså på de der hovedstød der. Han, altså dem... Lige dem, der har han fandme farligt på de hjørnes bak der, og så ligger vi den selvfølgelig også bare der, hvor det er ret OP at ligge den i FIFA, men stadig rigtig, rigtig godt, at vi kommer på 1-0 her. Hjørnes bak givet til Sofen, det bliver farligt, og den går ind. What? Hvordan gik den der ind? Han stod så langt væk fra målet af. Ingen ser, hvordan han hætter den så godt ind, og hvordan at Caballero ikke kommer først ud til den, og 1-1 står den ud af ingenting lige pludselig. Øj, kom igen Loftus-Cheek, ellers scoreafslutning, han får sendt afsted der. Nå, men skal det være tre mål på tre hjørnespark i den her kamp her? Det er i hvert fald lige før Higuain kommer godt op på den der. Higuain vender rundt der. Det er godt vendt rundt ellers. Ja, vi kører egentlig bare med den Hazard her. Kommer ind i banen, det er rigtig godt lavet det der i den Hazard. Higuain med bolden, finder Ross Barkley. Higuain igen, lad os prøve sparket ud fra. Kommer ikke rigtig frem til noget der. Så bliver der ført til halvleg i stedet for. God damn it. Hvor er det latterligt, den står 1-1 her. Og det er så irriterende også, fordi nu er det på legendarisk. Så det er faktisk en overraskende sværere at spille. Det er faktisk vildt, at det er sådan et stort step up. Fordi lige før der sad jeg og smadrede Sturm Glass. Nu spiller jeg 1-1 mod et langt dårligere hold. Men okay, det er noget, vi må arbejde på selvfølgelig. 1-1 står den altså igen her. Jeg ved sgu ikke rigtig, om der er nogle ændringer, og sådan, der er lige åbenlyse at lave. For at være helt ærlig, jeg tror faktisk bare, vi fortsætter, som vi har gjort indtil videre. Higuain her finder Kante. Ja, det er sgu rigtigt spillet. Kante kommer igennem der. Også Kante. Ja tak, Kante. Af en eller anden mærkelig årsag, så er Kante bare vanvittig til at score mål. Hvad? Er det der sådan hans fjerde mål faktisk i den sæson eller sådan noget nu? Fuldstændig vanvittigt. Godt lavet Higuain der. Stille og roligt lægger ned til Kante. Og Kante han sætter altså bare fart. Og den der, den hakker han bare iskoldt ind. Og nu står den altså heldigvis 2-1 til os. Derfor tænker jeg, at det giver mening lige hurtigt at få lavet de her ændringer her. Jeg synes, det ville være synd ikke at give plads til en af de her to. Så altså, måske en Gilmore ind i stedet for en Loftus-Cheek på midtbanen der. Nej vel, det giver sgu ikke nogen mening, fordi Loftus-Cheek kom ind i til at starte med. I stedet for en Ross Barkley. Og så ville jeg nok egentlig bare køre Rüdiger ned i forsvaret for at få lidt, hvad kan man sige, lidt mere fart dernede. Gilmore her. Hvorfor ikke bare prøve sparket udefra? Gilmore, ja, det var ikke dumt. Ved godt, den blev rettet af, men stadigvæk. Ja, lige præcis. Higuain er stukket i dybden her. Skal han lukke og slukke, eller skal vi lægge den af til Gilmore af det her? Skal han have sit mål, Gilmore? Ja tak, han får det. Hvor er det vigtigt.
I den første Carabao Cup kamp vi spillede, der skiftede Taylor Crossdale ind, scorede et mål. Her skifter vi altså Gilmore ind og får også lov til at score et mål. Skide godt lavet det, Higuain. Stille og roligt lægger den af, og den der afslutning, den må man altså give ham. Den fejler altså ingenting. Forsvar? Hvor blev vores forsvar af der? What? Okay, fair. Ja, yeah, hvorfor ikke i den hazard? Ah, skal vi lige op og lukke og slukke igen? Dommer? Det må være rødt. Det kan kun være rødt kort der. Så må vi se, hvad der sker? Jeg ved ikke. Det magte jeg ikke så vente på det. Vi skulle så se den der animation i 100 år. Far for ingenting. Fortsat frispark her. Jeg ved ikke. Skulle man prøve at være fræk og skyde med Ousmane Dembélé her? Ja, okay. Den sidder lige på, men ideen var ikke dum. Vi kan se, at de fik også et rødt kort for den i øvrigt. Ingen det, hvorfor vi skal sidde og se sådan en 100 år lang animation for det. Det var da fuldstændig lærerligt. Oh well. Vi vinder 3-2 her. Man må sige, selvom det ikke ligner et så sikkert resultat, så vil jeg sige, at vi sad stadig på kampen. Det var os, der havde alle chancerne. Efter det andet mål, de scorer, der ved jeg ikke, hvor forsvaret hen det første mål, det er på et bullshit corner. Så ja, sådan er det. Men jeg vil så sige, at det er det, jeg siger, at der er lidt besværligt nu, fordi vi er nået til det punkt, hvor verdensklasse måske bliver fornemt, men hvor legendarisk er for svært. Så det handler for mig lige om at finde sådan den der balancegang der. Det skal jeg prøve at arbejde på. Oh my god, jeg har lige fået den her mail omkring Kovacic. Han er ude i 7 måneder. Læderet ledbånd simpelthen. Hold da kæft. Den er ikke god. Den er virkelig ikke god. Oh well, vi må se, hvordan det forholder sig. I hvert fald, nonetheless, så kan vi se, at vi har den næste kamp i, som vi skal spille i næste episode. Det bliver altså mod Liverpool her. En rigtig, rigtig svær kamp, vi står overfor. Men mon ikke, at vi klarer dem. Der er dog et spørgsmål, jeg har til jer nu, fordi jeg har set mange, der har skrevet det ned i kommentarerne osv. Og det er det her med omkring at simulere kampe osv. Fordi nu kommer der rigtig mange kampe bare i rap. Og det kan godt være, at mange af kampene, måske f.eks. mange af de kampe, der besvinder den her episode, er måske ikke de mest spændende kampe. Så jeg har det sådan lidt, skal jeg simulere de kampe, som måske ikke er så spændende eller så vigtige igen? Lad mig høre, hvad I har forslag til det. Så vil jeg selvfølgelig sige, jeg vil spille alle de store kampe. Alle de vigtige kampe, sådan f.eks. Europa League, lige snart jeg kommer i knockout-fasen. Og jeg vil selvfølgelig spille den her kamp mod Liverpool og sådan nogle ting. Eller senere hen i FA-Cuppen og Carabao-Cuppen. Men sådan f.eks. hvis jeg har en eller anden ligegyldig random Carabao-Cup-kamp mod ligesom her f.eks. Southend. Eller jeg har en eller anden Premier League-kamp mod Southampton eller sådan noget der. Om det er sådan nogle kampe, vi vil have at simulere. Om der kun er nogle kampe, vi vil have at simulere. Om jeg skal simulere alle de der små kampe, eller jeg ikke skal simulere nogen overhovedet. Lad mig bare høre, hvad I har tanker omkring det i, hvad hedder det, nede i kommentarfeltet. Men ja, udover det, så er det så gerne at sige en tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, så vi ser mere. Og vi ses.